Hej YouTube. Her har jeg mit søde marsvin. Meget søde marsvin. Mille. Og ja, hun er rigtig sød. Hun er opkaldt Mille efter mit andet marsvin. Mille. Hende har hedder som Mille 2. Men jeg kalder hende bare Mille. Altså mit kælenavn til hende. Bebse. Se, nu kan jeg rigtig se, hun kravler hen til mig. Ja, hun er ikke vant til at blive filmet. Men hun er meget nutter. What the? Er det normalt marsvin, de gør sådan noget der? Er det normalt for dig at gøre sådan noget? For det er jeg ikke sikker på, det er. Nå, men her er mit marsvin. Så ses vi YouTube. Mit marsvin her. Det er rigtigt. Så subscribe mig på videoen. Og så kommer man til at se mine videoer ud i fremtiden. Ja, det gør I vel. Søg på min kanal. Ses dog.